Arbejde på en rideskole, det virker meget chill med hestene. Altså, jeg er også meget spændt på alt det arbejde, der sådan er rundt om. Det kræver i hvert fald rigtig meget arbejde, ud over det at ride. Ja, værsgo. Tag den på. Den her på, okay. Vi har faktisk forberedt det hele. Nu mangler vi bare hovene. Så renshovene. Ja. Værsgo. Ja. Det tror jeg lige, jeg skal have lidt hjælp til. Så har du fat herunder. Sådan her, ikke? Ja, sådan der. Oj, okay. Ja. Helt ren. Hvad siger du så, Maddie? Flot. Ja. Du tisser. Nej. Nej. Jeg ved godt, hvad det betyder. Tager du ikke den, Maddie? Jeg har kameraet. Okay. Er det her en bunke med lort? Ja. Jamen, så lægger jeg bare min lort oven i alt det andet lort. Virker det? Ej, det havde jeg overhovedet ikke tænkt på. Så dit job, det er at lære at trille og ride? Ja, jeg er form for hjælpetræner, men der er også voksne herude hele tiden. Er din diagonal rigtig? Og frem i trav igen. Ja, sådan der. Og lidt ned i fart igen. Vi hygger os mega meget herude, og både når vi striler, sadler op og træner. Lad os få rated. På den her, der starter jeg rimelig højt op, fordi det er rimelig chill at være herude. Den her, den skulle lige ned på 6, fordi der er alligevel lidt for meget lort til min smag. Og i forhold